godt lide grønlandske kvinder, var. Jeg kan godt lide alle slags kvinder. Tror vi så en rigtig galep, hva'? Jan, han er sygeplejerske på Sana. Sygeplejerske. Du skal give mig noget rart. Jeg er jo bare sådan til så. Må du hvad? Hjemme hos hende. En pige? Jeg forstår sproget. Det er en anden forskel. Vi magter så hun med, de hader os. Hvad betyder egentlig galek? Resonancer. Galep betyder, at du gør dig selv til offer. Du vælger at bruge din knytnæve for at udtrykke din smerte. Der er kommet brev fra din far igen. En kære søn lader skrige. Udløst ærligt. Intet skjult.